Vi har samlet de stærkeste brands inden for hus og have her i vores 28.000 kvadratmeter store udstilling. Vi har valgt at være udstillere her i huset, fordi et nøgleord for Contego er helt klart fleksibilitet. Og det føler vi, at vi kan være her i huset, fordi der er nogle åbningstider, der gør, at kunderne kan besøge vores stand, når de har tid, når det passer ind i deres skema. De kunder, som kommer og besøger os, og det er næsten det bedste af det, det er jo, at man kan mærke, at det er kunder, som har sat sig ind i, hvad det er for nogle produkter, de gerne vil have. De har været inde og undersøge vores ting på forskud og kender lidt til vores prislejer, så vi fornemmer faktisk en meget seriøs kundetilgang. Vi er ved at renovere hus, så det er alt lige fra køkkenmiljø til badeværelser, loft og gulv. Jamen i dag der er vi primært kommet for at se på orangeri og sådan noget dobbeltkap og nok i noget stål, lidt let lav udgave. Jamen altså, når vi står med andre udstillere på en messe som den her, så netværker vi jo hele tiden. Og jeg har bestemt fået udbytte af at møde de andre udstillere på den her messe. Kunne du også tænke dig, at dit brand og dine produkter bliver synlige for investeringsparate boligejere, så giver jeg og eller min kollega gerne en uforpligtende rundvisning og en frokost her i huset Middelfart og fortæller meget mere om mulighederne for øget opmærksomhed og dermed også øget salg.